Den sidste vlog, den sluttede godt nok lidt på en, på en downer. Og kæft, jeg var godt nok presset den dag. Jeg havde det vitterligt dårligt hele dagen igennem. Hvis ikke du har set den, så ligger jeg lige op i kortet her, så du lige kan opdatere dig. For ellers vil det her, jeg kommer til at fortælle dig nu, ikke, nok ikke give sådan super meget mening. Jeg har indkørslen, den går sådan en lille bitte smule opad. Og der var der simpelthen, da jeg satte den i fremadgående gear og trykkede på, på speederen, så kørte den sådan lige frem, men så var det som om, at den sådan smuttede ud af gear. Altså den sagde så kum, og så faldt den ud af gear, kunne man høre. Sådan lidt, hvis du forestiller dig, du sådan, hvis du kører bil, og du sætter din bil i første gear, og du så altså med manuel gear tager fat i gearstangen og så trækker, imens du lige slipper speederen, så kan du godt lige trække den ud af gear. Sådan føltes det. Og så kom den der advarselslampe op, og så slukkede jeg bilen, og så laver man sådan en tricks, hvor du gør det, at du åbner døren, lukker døren, låser bilen og åbner bilen, fordi det indikerer over for bilen, at du har forladt den, og så sætter den gear vælgeren tilbage i neutral position. Jeg kunne sådan høre, at den sådan virkelig arbejdede med at sætte gearvælgeren tilbage. Og så startede motorlampen. Og så tænkte jeg bare, fejlen var så væk, altså selve gearkassefejlen, men motorlampen var tændt. Så var jeg jo max presset, fordi jeg stod jo og skulle ned til Cindys fødselsdag. Så sådan rimelig fuldt med, så ved du også, at da gearkassen den sådan for alvor sprang i luften, det var i Nykøbing, i regnvejr, sidelands regnvejr. Så jeg skulle bare ikke have gentaget den succes. Så jeg var jo presset over at skulle køre afsted i bilen. Så heldigvis så var min far på i udlandet, så jeg kunne låne hans lille Toyota. Så det var dejligt nok. Men det er jo ved at være nogle dage siden nu. Og nu skal du selvfølgelig have en opdatering på gearkasse-eventyret. Da jeg startede bilen, efter jeg var kommet hjem og kørte en tur, så var der ingenting. Motorlampen var væk. Det hele var fint. Gearkassen fungerede. Den skiftede gear rigtigt. Den gjorde det, som den skulle. Og sådan har jeg egentlig nu kørt 100 km eller sådan noget, hvor der ikke rigtig har været noget. Og så var jeg lige op forbi en kammerat, jeg har, der hedder Esben. Fordi han havde en tester. Og så fik jeg sat den på, og så kan jeg se, at den eneste fejl, der ligger registreret i computeren, det er en sensorfejl til gearvælgeren. Og den sensorfejl har jeg faktisk haft før. Men hvis der er nogen af jer, der måske kender, hvad det er for en fejl eller så videre, jeg tror, Google skal nok være min ven. Men det kan jo være, der sidder en enkelt gearkasseekspert eller to derude og kigger med. Så hvis du kender den, så må du meget gerne sige til. Men altså, indtil videre, så kører vi. Nu har jeg lige fået Esben der til inde på computeren og nulstille gearkassen, så det ligesom er grundindstillet. Og så prøver vi sgu bare at køre, så ser vi, hvad der sker. Hvis det sådan er noget, den lige kommer til at hikke med en gang for hver 5.000 km eller whatever, så so be it. Så tager vi det med. Men jeg var sgu godt nok lige til kun træt. Træt af det hele. Og træt af, at bilen igen, vi skulle have en kæmpe tur. Men det virker det altså ikke til der. En anden ting, som der var med den kære Skoda, det var, at jeg jo havde en lygtefejl i sidste afsnit. Virkelig sådan en recap-serie det her, hvor man skal følge med i, hvad der skete for flere afsnit siden. Men nu har jeg fundet ud af, hvad det var for en lygte, den var gal med. Det kan du godt se. Det ser helt skidt ud. Så det giver jo en glimrende mulighed for at tage biltema.
på en parkeringsplads og skifte mine lygter. Jeg har længe haft LED'er liggende til mit langlys og til toglyset også, og nu hvor jeg alligevel skulle ned og rode med toglygterne, så tænkte jeg, at jeg lige så godt lige kunne få skiftet det, men jeg fuckede sgu lige lidt op. Jeg ved ikke, om man kan se det, men da jeg skulle vride denne her ind i selve lygtehuset, så får jeg sgu taget lidt for hårdt ved. Så jeg har kommet til at ødelægge denne her. Men det, der bekymrer mig egentlig mest, det er, at det andet toglys, det virker heller ikke. Så jeg ved sgu ikke, om jeg har fået samlet det forkert eller et eller andet. Men under alle omstændigheder, så har jeg i hvert fald... Mangler jeg jo lige et toglys nu. Typisk. Jeg tror sgu, vi er ude i en decideret køb for billigt ting her. Fordi den her, den virker sgu heller ikke. Det må vi lige kigge på senere. Nu sætter vi bare de gamle i. Jeg læste lige på det, jeg har haft de der lamper til at ligge. Virkelig længe, altså jeg tror jeg købte dem før jul eller sådan noget. Og jeg kunne lige læse på pakken, at jeg har givet 3 euro for de der to pærer der. Så man kan altså også købe for billigt. Vi må se om Biltema de lige kan hjælpe os. Der har jeg lidt mere tiltro til dem her jeg har købt, som... Ja, det skulle være Philips. Det tror jeg nu ikke helt på det er. Det ligner lidt at kinamanden han har printet en... sin egen lille papkasse her. Det ligger godt nok sådan her, men det ser... Jeg tror simpelthen ikke på. Det er jo Philips med 1L egentlig. Det kan godt være, de er originales. Nu får vi se. Man kan sige meget om Skoda, og det bliver der også. Så bare slap fuldstændig af. Men en af de ting, som jeg er rigtig, rigtig glad for, det er, at de er pisse nemme at skifte pærer på. Der er altså ikke noget værre end de der dorte biler, hvor man skal have inderskærm ud og alt muligt, bare for at skifte en lille pære. Det skal man ikke her. Her er det lige til at gå til. Med alle pærerne sådan set. Om det er positionslys, toglys eller hvad det er, så er det sådan set relativt nemt. Det er bare lygtehuset ud nu. Åh ja, så står jeg der og beslutter mig for. Jeg gider ikke rode mere med det nu, fordi at, jeg vil sgu gerne lige... der er mange mennesker her rundt omkring, og der er alt muligt. For helvede, Christian. Nu går jeg ned og drikker en kop kaffe. Tænker over verdenssituationen. Café-guiden. Café-borgen. Det er okay. Lidt for høj musik til min smag.
Og så skal jeg bare ikke give 37 kroner for en kop filterkaffe med mælk. Det er for dyrt. Alt for dyrt. Men der er faktisk hyggeligt. Det er lang tid siden, jeg har været i Randers. Men der sker lidt. Jeg havde faktisk troet, der skete mindre. Men det er sgu meget hyggeligt. Folk er... Der er lidt folk i gaderne og lidt hyggelig stemning. Så nu har jeg lige siddet der en times tid. Og så har vi jo lige et hængeparti, der lige skal ordnes. Jamen, han står på, hvad der er en times tid. Jamen, det er så fint. Det er, jeg venter bare. Perfekt. Det er godt. Det er i orden. Tak for hjælpen. Det er godt, lige måde. Hej, hej. Slet, hej. Inden for en time. Så vi skal bare lige kvæle en time her med at gå rundt i byen. Det kan vi sagtens finde ud af. Sekunder, den her vlog, den dedikerer jeg til, at jeg lige blinker med lygterne, så I kan se, hvor flot det er blevet. Og ellers så vil jeg sige tak, fordi du kiggede med her i motorlampens skær. Vi ses. Hold op, her har beskidt fingre. I skal ind og vaskes.